Fastlandstiden startede for 8000 år siden. Det var en periode i slutningen af sidste istid, Weichselistiden, hvor havenes vandstand var lav, og det nuværende Danmark var landfast med Nordtyskland og Sydsverige. I slutningen af perioden begyndte vandstanden at stige mod det nuværende niveau. Denne proces tog ca. 500 år. Under fastlandstiden var Danmark et stort sammenhængende kontinent, som udelukkende var adskilt af bittesmå vandløb. Arkæologer har gjort et enestående fund på en stenalderplads i Horsens Fjord. Bopladsen er røget ind på Kulturarvsstyrelsens top 10 liste over Danmarks mest betydningsfulde arkæologiske fund i 2011. Stenalderfolket brugte ikke kun redskaber af sten. De benyttede også værktøjer af træ og hjortetak. Det viser udgravningen af en oversvømmet stenalderboplads i Horsens Fjord. Stenalderbopladsen har været skjult under havet og et tykt lag sand igennem årtusinder. Men inden for de seneste år har havstrømme blotlagt den ved at skubbe havbunden væk.